lige efter os. Ej, nu kommer min stemme, og vi sprøjter på vand. Vi sprøjter på vand herfra, ikke for det store slik af det. Ej, der var vi heldige. Du skal hjem til køkken. Og det er hernede, I skal smile. Nu kommer vi til vandfaldet. Ja. Nu bliver vi over. Nu har vi købt en regnskab. Man kann nicht Mädchen hier damit geguckt. Så nu kommer vi til den naver. Så, nu har det ved at være endestation. Den der står, så vi der. Da geht's nach oben und dann ist es vorbei. Dann legt man dann an. Schade.